Jeg er på vej herind på Skovrydergården for at besøge Martin, som er kokkeelev herinde. Hej Dorte. Hej, hvordan går det? Det går godt. Ja. Martin, synes du, at du er landet på den rette hylde og har valgt den rigtige uddannelse? Jeg er rigtig glad for, at jeg har taget det spring og tage kokkeuddannelsen. Ja. Nu er jeg elev her på Skovrydergården og har 1,5 år tilbage, og det er noget nyt hver dag. Hvad er du ved at lave? Jeg er ved at lave en mayonnaise. Hvad er det, en mayonnaise er for noget? Det er en emulsion af æggeblommer og eddike og olie. Ja, og hvad er det, der gør, at man kan lave en emulsion? Jamen, det er fedtsyret i æggeblommen, som hedder lecitin, ja, som gør, at det kan binde sin egen vægt til.